Det her, det er en TikTok-koreografi til Brahms. Så vi siger, først går vi ud med vores højre ben. Imens, så tager vi et call, som man i svømning, hvor vi skovler, og vi kigger efter vores arm. Og så går vi ud, vi kigger stadig efter den. Og så kører den bag vores hoved, imens vi griber fat, og imens så kører vores højre fod langsomt ind. Så det tager vi lige igen. Så vi siger, kør ud, og vi kigger efter vores hånd, og vi kører ned, og så vender vi vores hånd, tager fat på vores hoved og samler ind. Så når vi tager her, så kører vores fod langsomt ind, så den siger, herfra ind. Så kører vi ned med hovedet, ned til knæene, og imens så skifter den, så vi tager på vores pande og kører op. Men det skal ikke være som to ting, men det skal være flydende, så vi siger ned og så op. Yes. Derfra så tager vi vores venstre hånd, kører igennem, ka, og skifter. Bum. Yes. Så langsomt forfra. Ud med benet. Bum. Kig efter. Der var jeg lige ved at miste balancen. Op. Foden langsomt ind. Ned. Skift. Så fat på panden. Op. Ind. Skift. Lidt hurtigere. Ud. Og ned. Og langsomt ind. Ned til knæene. Op. Gennem med venstre. Skift. Og så med tempo. Så vi siger. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En gang til. Så vi siger. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.